onde som mig, der vil blive forelsket i kvinder på træet før, kan komme på hjemmeegnen. Er der overhovedet håb for hende, eller hvad siger? Kasper er mig, jeg kan lide charme. Jeg ven med kinesen ikke, og han på dyb vand, for han er ikke mig. Jeg er så god, er der overhovedet andre end Kasper, der kan være så god.